de næsten alle de mennesker og stemmer, der er derude i øjeblikket, som går og snakker om den her overgang til en ny samfundsorden. Ja. Altså, om vi så kalder det, hvad hedder det, jorden 2.0 eller 1.0 civilisation, eller hvad fanden vi kalder det, det er jo sådan set ligegyldigt. Det der bare pointen, det er, at de alle sammen har den her historiske bevidsthed, du snakker om. Og det er skræmmende at se, at uden den, så mister man så meget forståelse for sin egen samtid, og så er man i virkeligheden så lidt et offer for diverse former for manipulation. Og det er ikke fordi, det at have en er altså det samme som, at man er immun over for det og ikke kan blive et offer, altså, men det er virkelig sådan the watershed, ikke? Altså, hvis man har den, så kan man altså danne sig selv, så har man mulighed for ikke at forblive derovre. Altså, den historiske bevidsthed drejer sig jo om de store træk. Det drejer sig jo ikke om du kan blive manipuleret af en tv-shop-reklame eller en dørsælger. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, at du kan ikke blive manipuleret af de store politiske træk, af de store, regeringsorienterede dagsordner. Dem kan du ikke blive manipuleret af, fordi du har set det hele før. Du kan ikke sidde og klappe i dine små hænder og sige ja og amen til et Zeitgeist-projekt, når du har set den slags, når du har siddet og set The Way, når du har siddet og set The Island, når du har set det blevet prøvet i verdenshistorien, så æder du bare ikke den slags gentagelse.